Nu er jeg live på dr.dk på Tæt på, og ja, den her video er selvfølgelig sendt bagefter, så jeg er ikke live lige nu, når du sidder og ser det. Men i hvert fald, der er en masse af gode spørgsmål omkring miljø og klima, og de svinger lige fra sådan et meget, meget brede spektre af spørgsmål til mere og mere koncentrerede spørgsmål. Så følg med her og få nogle svar på, blandt andet, hvordan man kan hjælpe klimaet rent bæredygtighedsmæssigt, når vi snakker om fødevarer. Michael René jeg har fået et spørgsmål fra Ida, som spørger, bør vi gå væk fra and og flæskesteg, og ja, hvordan ændrer vi på den slags traditioner? Hvilke alternativer kunne komme på bordet i stedet for? Jamen altså Ida, tusind tak for spørgsmålet. Men til at starte med, så vil jeg anbefale en tosidig strategi. Hvis familien for eksempel er klar til at reformere menuen juleaften med grønne og mere bæredygtige alternativer, så vil det være en vej at gå. Men der er der behov for udelukkende måske bare at starte på at mindske med lidt mindre skridt, altså at tilføre flere grøntsager til menuen og skrue lidt ned fra indtaget kød, som belaster klimaet allermest, så kunne det også godt være en vej at gå. Og eksempelvis så kan man sige, at hvis man kigger på, hvad der belaster klimaet mest, så ligger oksekød sådan op i toppen, så kommer svinekød, så kommer fugl og fisk, og til aller sidst, det der mennesker eller påvirker miljøet aller, aller, mindst, det er selvfølgelig grøntsager, som vi hører så meget om. Og de er også lige et hak sundere. Du kan også se det her. Jeg lægger et link nede i beskrivelsen på den her video her, hvor du kan se linket til Consitus store miljødatabase. Det var svært at sige. Consitus store miljødatabase. Der ligger et link nede i beskrivelsen, hvor du kan se og læse mere om alle de her tal her. Gør det bedste du kan, jo også selvom det er juleaften, og gør hjælp miljøet bedst muligt. Tak fordi I gør en indsats. Hvem ku faq ku